Ja. Ja. Så er vi klar. Ja, ja, men heldigvis tager jeg ikke. Kører vi bare med sådan noget. Det der fanden også. Jeg synes, at far det er godt. Ja. Så kommer jeg ud. Og så når jeg kommer ind, så kommer 2 handhunde med ind sammen med mig. Og hun er sådan noget til. Så går den. Så har jeg 2 handhunde. Dæk! Ind uden fører. Det er sådan en, der har det. Ja. Og så mine Det var da heldigvis alle så løber jeg hen til dem, så begynder de at slås. Ja. Og hun så egentlig er imellem dem. Altså, de gør ikke hende noget, men jeg ved ikke, hun bliver bange, mand. Hun er hen og hente hende ved lågen, og hun ved, hvad det er. Så hun blev lidt dæmpet af det for mig. Ja. Vi er nødt til at skære de der oplevelser. Tag en kålbold! Ja, det er jeg. Ja, det er godkendt. Plads! Det er sådan, man tænker.